Her er Ole Vitsøft fra System Audio, og i dag skal det handle om, hvorfor mange flere mennesker skulle købe sig et par væghøjtalere. Allerførst vil jeg lige tage dig tilbage til en video, jeg har lavet tidligere, som handler om placering af højtalere. Og i den her video, der dokumenterer jeg, hvorfor det bedst kan betale sig at anbringe sådan en kompakt højtaler som denne her i en bogreol tæt omsluttet af bøger. Jeg dokumenterer med måleresultater, hvorfor det her giver det bedste resultat. Det er ganske enkelt sådan, at en lille højtaler, som den vi ser her, lyder allerbedst, når den er placeret i lyttehøjde og er omsluttet af bøger, ligesom vi ser her. For at forstå, hvordan det kan være, vil jeg invitere dig en hurtig tur ind i lydens verden. Det er nemlig sådan, at en stor del af lyden fra en højtaler er lige så kraftig bag ved højtaleren, som den er foran. Men det, der sker, når vi placerer højtaleren på den her måde, det er, at vi forhindrer, at lyden kan bevæge sig bag ved højtaleren, og al lyden bliver på den måde sendt fremad, og det lyder væsentligt bedre. Men, vil nogen så sige. Men, for der er jo altid et men. Men, for der er jo altid et men. Hvad nu, hvis man ikke har en bogreol? Eller hvad nu, hvis man vil have sin højtaler et andet sted end sine bøger? Hvad gør man så? Hænger man så bare en højtaler på væggen? Ja, det er der jo rigtig mange, der gør. Mange vælger at hænge et par Saxo 1-højtalere på væggen ved hjælp af et vægbeslag, men der findes faktisk et bedre alternativ. Du kan i stedet vælge at købe et par Saxo 6-højtalere, som den, du ser her. Den er skabt til at fungere under de særlige forhold, der gælder omkring vægge, og vil give dig langt bedre lyd end en boghyldehøjtaler placeret på et vægbeslag. Du placerer naturligvis højtalerne i lyttehøjde, og på den måde har du en løsning, som både tilgodeser dine musikoplevelser og indretningen af din stue. Nu ved du, at du skal placere dine højtalere i lyttehøjde for at få de bedste musikoplevelser. Du ved, at du ikke skal tage din boghyldehøjtaler og hænge på væggen. Du skal i stedet vælge en væghøjtaler, som er bygget til præcis det formål. Det giver dig også den bedste design i indretningen. Har du kommentarer eller spørgsmål til det her, så skriv dem i kommentarfeltet nedenunder. Og indtil da, husk at bruge dine ører.